Så kommer vi ind for i Hylte Bjørk Allé, Birke Allé ved Torup. Det er et køkken her fra verandaen. Elkomfur, håndvask, lyserøde skabe, emhætte. De trænger selvfølgelig til at blive malet, de her skabe, og der er sådan lidt 60'er fliser. Men der er, hvad der skal være. Der er også et køl-fryseskab og skabe. Der er laminat på gulvet, en plastiklaminat og hvidbejset træpanel i lofterne. Huset er som sagt flyttet hertil, og det kan man se. Det er sat sine spor der, hvor huset har været skåret over for at blive flyttet. Der mangler lige at blive tapetseret og spartlet og gjort pænt der imellem. Så kommer vi ud i det store stue med spiseplads, sofa, store vinduer, så man kan nyde udsigten. Der er kun elvarme i dag, men der følger en brændeovn med. Men man må selv sørge for at få sat en stålskorsten op, så man kan bruge den. Og nu rammer vinduerne ud mod et lille dam og dør ud til terrassen. Der er den omtalte Morsø brændeovn. Så kommer vi ind i en mellemgang. Så er der badeværelse. Der er en ny menu på gulvet. Der er WC, håndvask og bruser. Og et lille teknikrum med vandvarmer og den slags. Hvis vi kan se noget der. Der er som sagt en vandboring, så vandpumpen sidder nede i brønden. Men der er en tryktank der og en vandvarmer. Så går vi over i soveværelset. Der er form for kort på gulvet. Og også lyst træpanel i loftet. Huset er ikke særlig stort, men til gengæld funktionelt. Passer godt til i hvert fald to personer med mulighed for børn eller gæster i gæstehuset. Og selvfølgelig kan man bygge et større udhus, hvis man har lyst til det. Til gengæld er der rigtig meget hus for pengene. Man kan bruge det med det samme, og så kan man gå og lave alle de her små finishing, som at gå og tapetsere og male lidt efterhånden.